Oh my god. Så er det samme, som jeg ser. Ja, hej, velkommen til Endgame, og velkommen til Minecraft igen. Og grund til, at jeg sådan starter sådan her ud. Jeg har lavet en verden. Kan I se, hvad den hedder? Herobrine. Og jeg har her forleden set en video, hvor, som var over 2 år gammel eller sådan noget. Hvor der var nogen, der faktisk havde fundet det rigtige Herobrine seed. Altså, mange, som spiller Minecraft og har spillet det i lang tid, de ved nok godt, hvem Herobrine er. Og det altså det helt første Herobrine seed fra august 2010. Det blev fundet for 2 år siden, i 2021. En, der hedder Knister. Og der er så en video af seedet, hvad det hedder. Og det har jeg indtastet ind og lavet en verden med. Og videoen her i dag, det går ud på, at vi skal se, om jeg har fundet den rigtige verden. Og så har jeg også læst, hvad koordinalen er, både i alfa, men også i nu, hvad det er i det moderne. Okay. Så det var 571-298. Det skal vi lige finde inde i verden, og jeg har slået koordinater til, så man kan finde det. Så ja, jeg venter spændt på, at den verden der, den er blevet genereret og opbygget. Og så håber jeg, at jeg har fundet det seed. Fordi det ville være så vanvittigt. Okay. Yes, vi spawner ind. Jeg føler, at jeg har set det her før i nogle af videoerne. Okay, så den første her, den skal stå på 5, så vi skal den her vej. Hvor er en kist? Jeg kommer måske lidt til at tage lidt tid. Og hvis vi ikke bare finder seedet, men vi også ser Herobrine herinde, så bliver jeg måske en lille smule skræmt, men det vil i hvert fald være vanvittigt. Så den her først, som jeg står på som minus 65, den skal ned på 5. Fem. 71. Så skal vi egentlig bare den her vej ind til, der står 298. Så jeg venter lige lidt. Okay, vi er der næsten 226. Men nu er vi op 98. Se, det skulle være lige her. Herobrine, hvor er du? Er det herhenne? Nej. Nå, jo. Så er det desværre set forkert. Men det var så måske også, jeg ved ikke, hvad for en version det var i. Jeg tror, det var 1,17 eller sådan noget, der i 2021, så det kan jo være, at i 2000, hvad hedder det, 1,17 eller 1,16 eller 18 eller sådan noget, at så passede de her koordinater, fordi det er det jo 1,20. Det var lidt uheldigt, at vi ikke fandt seedet. Men jeg tænker altså, hvis I måske, hvis I måske ved, hvordan man kan finde seedet eller sådan noget, sådan nogen, som er gode til at finde seedet og sådan nogen, så skriv lige en kommentar, please. Fordi det har været en myte i 13 år. Så det ville jo være meget fedt. Nu er vi lige tilbage til der, hvor man startede. Så det kunne måske være, at det lige var herovre. Og så er det bare nogle dumme koordinater, som ikke passede. Vent lige en halv. Stod han ikke? Vent. Er vi enige, at det ligner et eller andet? Så skulle der være en
Okay, så skal der være en kylling lige her, der står sådan, bok, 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 bok. Og så står hivebøjen herhenne. Men det er det tætteste, vi kan komme indtil videre. Nu undersøger jeg lige lidt videre. Jeg har da indtastet det rigtige seed-navn. Så det jeg tror ikke, det er umuligt at finde. Vent. Det her har jeg også set i nogle viden. Vent. Det her, det ligner præcis. Det her ligner det faktisk meget bedre. Ligner det meget mere. Er vi enige? Det skal bare ikke lige være, at der er træ så stor end det her. Så står kyllingen her. Så kigger han lidt her. Jo. Der er også noget herovre. Måske det også var noget. Kunne det her være... Ligner det her side? Nej. Altså, vi nærmer os noget. Vent. Lige en test. Åh, grisen har ikke hivebøjne øjne. Jo. Så er vi ikke sikre på, om han er herinde. Den her generation, den her verden her, den har været verdenskendt. Jeg forhåber, man vil vent. Jeg føler, jeg har set den der mine før. Jeg prøver bare at sige et eller andet, som jeg føler, men jeg var ikke 100% sikker. Så det er det stadig det tætteste, vi kunne komme. Og det her også. De her kanter. Jeg føler, det så præcis sådan derud. Så, men der var ikke en klip herovre. Altså, det er virkelig svært at gennemskue, om det er det rigtige seed. Men jeg, som sagt, jeg som er gode til sådan noget med seed og sådan noget. I må altså gerne skrive ned i kommentarfeltet om. Det er det noget af det rigtige seed. Fordi jeg føler, at det har lignet noget i dag. Men hvis I ved, hvordan man kan finde det her, så send lige et billede til et eller andet op på YouTube og giv linket, eller skriv en kommentar om, hvordan man kan finde det, fordi det... Da jeg lige så snart så den her video med seedet og sådan noget, så blev jeg super hype, fordi jeg tænkte, hvis jeg synes, jeg skal finde seedet i en video, så tror jeg, at det vil give mega mange views, og I vil kunne lide det, men... Nu håber jeg bare, at ja, I ved det. Så ja, hvis I kunne lige vide, give kæmpe stort like. Husk at subscribe, hvis bare subscribe, og så ses vi egentlig bare i den næste video. Hej, hej. Skriv lige i kommentarfeltet, om det her, det var seedet.